Jeg hedder Kim Nielsen, jeg er administrerende direktør i Canon og formand for IT-branchen. Og før vi går på sommerferie, vil jeg give jer et update på, hvor vi står. Det går rigtig godt i IT-branchen. Vi har aldrig haft så mange medlemmer, og de har aldrig brugt os så meget, som de gør nu. Så vi har et rigtig godt ståsted for fremtiden. Selvom vi kun er halvvejs i 2017, har vi utrolig mange ting, vi kan være stolte af. For eksempel Coding Class. Der står folkeskolerne i kø for at benytte sig af Coding Class. Vi er også kommet med et kapitaludspil, hvor vi sætter pensionsmidlerne i spil til at støtte startup tech-scenen i Danmark. Derudover har vi lavet et politisk manifest, også til at støtte samme formål. Men vi er ikke nået i mål endnu. Vi skal være noget mere for startup tech-miljøet i Danmark. Så skal vi samtidig sikre, at vi også har en god geografisk dækning, så vi bliver en brancheforening for hele Danmark. I 100 år har vi været foran, og det fejrer vi med vores 100 års jubilæum. Måske er det tiden til at retænke, hvad vi er, vi skal fokusere på de næste 100 år som IT-branche.